I forbindelse med skatteområdet ønsker vi jeres syn på topskatten. Skal den fjernes, eller skal den bevares? Og vil det gavne den danske befolkning, at vi har en topskat? Hvad tænker I som parti generelt om skatten? Skal den sænkes, eller skal den hæves? Der findes 3 former for skat. Progressiv, regressiv og flad skat. Hvilken form ønsker I? Mange stiller spørgsmålstegn ved uddannelsesområdet, og der vil vi gerne høre jeres holdning som partier til uddannelsesområdet. Skal minimumskravet f.eks. hæves for at komme ind på en uddannelse? Skal klasserne være niveauopdelt, og skal de unge have mindre i SU? Hvad vil I som parti gøre for, at de unge kan bryde den sociale arv på uddannelsesområdet? Og synes I, det skal være tilladt at tage en dobbeltuddannelse, hvis man fortryder eller ikke triver på den nuværende uddannelse, som man er i? Vi oplever i det senmoderne samfund, at der er sket en væsentlig stigning i antallet af ældre. Derfor vil vi gerne høre, hvad jeres syn på ældreområdet er. Skal vi f.eks. bruge flere penge eller flere ressourcer på de ældre, og skal grundbeløbet på folkepensionen hæves, så vi undgår en økonomisk katastrofe? Mener I, at vi har en såkaldt ældrebyrde her i Danmark, og hvad er jeres politik i forhold til pensionsalderen? Vi er enormt presset af de mange flygtninge, som kommer til Danmark, og vi er efterhånden blevet et langt mere multikulturelt samfund. Skal vi integrere via pluralisk integration, assimilation eller segregation? Hvor mange ressourcer er I villige til, at vi skal bruge på integrationsområdet? Hvornår er man dansk? Og skal der være en grænse for, hvornår man holder op med at modtage kontanthjælp? Er det fair, at vi danskere skal knokle for, at vores land kan yde kontanthjælp til de mange flygtninge, som kommer til Danmark, eller skal en flygtning kun klare sig selv?